holder afstand til de andre. Så Jonas ind på en første plads. Lukas på en anden plads. Og Isak på en tredje plads. Pilote, ekspert, 8 år. Michael, Tobias, Oscar, Peder, Rasmus og Emil. Og det er Michael, der har lagt sig i spidsen. Kom så, Tobias! Kom så! Tredjepladsen ligger lige nu Emil. Og så kommer Rasmus. Kom så, Tobias! Det er Michael, der har lagt sig rigtig godt i spidsen her. Kom nu, Emil! Og på anden pladsen der har vi Tobias. På tredjepladsen Emil.